Hej sammen, Dagens Games her, og i den her video skal vi lave en review af en ting, jeg har købt i dag, som hedder, ja, den er lidt stor, eller stor, ved jeg ikke, som hedder Rover 2.0 fra Bluestone. Ja. Det er en lille tank, kan man kalde det, med kamera, hvor det er, du bruger iPad. Så du kan styre den, og det. Ja, og den kan filme med, og som du kan se her har den night vision. En mærkelig mand. Og En mærkelig mand. så kan man kan tale igennem den, når den har mikrofon. Creepy. Man kan tale igennem. Det kan man. Og så kan man åbenbart, jeg ved ikke hvordan det virker, for jeg har ikke haft sådan kigget på sådan en før. Man kan også tage et billede. Ja, men så kan du lave sådan en sti, hvis man kan kalde det. Og så kan den så følge efter den sti. Jeg ved ikke helt, hvor meget det giver mening, men ikke særlig meget. Ja, prøv at pakke den ned. Tøj. Væk. Papir. Væk. Rødvand. Kom her. Jeg kan ikke få noget. Det ligner seriøst sådan en bakke, hvor der er en meget, meget stor udgave. Så lad os godt snart. Rødvand. Væk. Lad os godt snart sådan. Okay. Sådan her ser den ud. Den ser sådan ud. Og den har, jeg ved ikke hvorfor den har det der. Det der. Jeg ved ikke hvorfor den har. Men det her, det burde være lys. Ja. Og, Nej. Her med lyset nok. nej, det er kameraet. Og det jeg mener, hvad jeg har, han fortalte, for jeg har købt den en. Han fortalte det her, det var lys. Og lys. Og så ved jeg sådan set ikke mere. Undtagen at der er sådan en ting. En antenne, hvis man kalder det. Og så den har 200 fod, jeg mener det er sådan 60 meter eller sådan noget afstand. Det er mange meter. Jeg ved ikke helt præcis. Men det er 200 fod, det står der også på pakken. Det står lige der. See wireless remote video from up to 200 feet away. Bare man kan se fra 200 fod væk. Men det her, den bruger wifi til at, men den bruger wifi til at man kan bruge den. Så jeg connecter den, jeg downloader den app derfor, man skal downloade en app. Har du gjort det? Jo, men for jeg har kigget på den inden. Så jeg downloader lige, jeg går lige ind og gør noget, så der er den connected, og så går jeg ind og filmer lidt, så I kan se. Ja. Så vi ses næste klip. Hallo. Jeg ved ikke, kameraet hakker lidt. Jeg ved ikke, om det gør det på sådan en ordentlig video, men det gør det i hvert fald, når det er, vi filmer. Jeg bruger min iPad. Det er Tusi. Jeg bruger min iPad til at filme eller køre med, som jeg lige kan vise her. Fordi det er den app her, som jeg snakkede om. Jeg kan ikke sådan vise det, fordi jeg har ikke nogen app record eller skærmrecorder lige i øjeblikket. Så jeg plejer at bruge den resultatfakt. Så jeg prøver lige at gøre kameraet ned, så kan jeg komme til at se der. Ja, nu har jeg kørt den ned, så jeg synes selv så er der lys, lys. Men hvis du lukker den, se. Nu er det bliver totalt mørkt nu, ikke? Og jeg ved ikke om I kan høre os, men det bliver totalt mørkt nu, og så finder jeg, kan I ikke se noget. Undtagen de der grønne lys der, som jeg slår fra. Jeg slår night vision til, og så prøver vi at køre ind på min lille Simons værelse, som er lige bagved den der. Det er middag. Lige forholdsvis bagved. Middag. Ja, så... Tusi. Jeg er bange for at køre ud over trappen. Den er vej mod dig.
Okay. Fucking væk. Vi går lige. Altså. Vi er kørt for bronzen, ikke også? Det er fordi, det er første gang, jeg bruger. Jeg kørte den lige inden, men det er for at se om... Hvordan man gjorde, men ellers har jeg ikke. Men jeg synes bare, at vi skal stoppe det her klip. Eller hvad fanden. Så ses vi på et andet tidspunkt. Så kommer vi tilbage på, hvor vi filmer med min iPad i stedet for. Og så ved jeg ikke helt, så stopper vi af videoen. Men og så giver vi lige fortælle lige, hvad jeg synes om den i stedet for først. Så jeg kører lidt kamera. Så vi ses. Okay, nu har vi prøvet den der, nu har vi i sigten der Rover der, som ligger, den ligger derovre. Den ligger i den her Den kommer papkasse. til at holde til mest, når der er ikke bruger altså. Det jeg synes om den er, at den er faktisk rimelig fed. Timon han tror jeg også synes er fed. Han har ikke prøvet den, når man får noget det på den I morgen. Det skal jeg nok sige dagen, når det her video kommer ud. Jeg ved ikke helt, hvornår den kommer ud. Lige nu er klokken, det er omkring 11 om aftenen. Ja, men Og vi er ikke trætte endnu. nej, men vi ses til næste video, og farvel.